Det er hurtigt at lave lektioner med Lesson Grade. Jeg står her på forsiden, så vælger jeg login. Jeg kan logge ind med Google eller Microsoft. Og jeg kommer så til min side. Her over i venstre siden kan jeg angive, hvad det skal handle om. Hvis det for eksempel skal handle om påskekrisen i historie, så har jeg forberedt en prompt her. Og lad os sige, at det skal være 15 spørgsmål, så kan jeg vælge noget opgavetyper. Der er nogle flere valgmuligheder, men lad os bare sige generere lektion. Lektionen er nu dannet, og jeg kan redigere den. Ved at sige rediger lektion, så kommer jeg ind på redigeringsvinduet, hvor jeg herhenne i højre side kan se, hvordan det ser ud, og i venstre side kan jeg redigere opgaverne. Når jeg har gjort det, kan jeg gemme, og jeg kan gå tilbage til min side, hvor jeg i højre side her kan se en oversigt over alle lektioner. Jeg trykker på link, kopierer link, og det her link giver jeg til mine elever, og når eleverne så følger linket og skriver deres navn, så kommer de ind på den lektion, der er lavet, og de kan svare på spørgsmål om, i det her tilfælde, påskekrisen. Rigtig god fornøjelse med Lesson Grade.